Hej, mit navn er Gabriel, og jeg er vaskeægte Christian Søbo. Det har jeg været lige siden jeg blev født. Vores lille ø den besøges hvert år mellem 40 og 60.000 turister. Det er noget af en chat. Mange af dem, de har alle de her sådan dumme spørgsmål. Man hører mange gange de samme spørgsmål, gang på gang, om og om, år efter år. Derfor har jeg lavet den her video. Prøv at besvare nogle af alle de spørgsmål, man får som øbo. Så håber jeg, det gør jer lidt klogere. I kan forresten bare kalde mig for Buller. Når turisterne kommer til øen, plejer de at spørge mig om ting som, hvad laver I om vinteren? Hvordan får I tiden til at gå? Når de spørger om det, plejer jeg at sige, hvad laver I om vinteren, og hvordan får I tiden til at gå? Så synes de pludselig, det er lidt svært at svare på. Det gør vi også. Men jeg kan egentlig godt forstå, at folk er nysgerrige. De betaler en billet for at komme til en ø, der ikke har forandret sig særlig meget i over 300 år. Men svaret er, at der egentlig ikke er den store forskel på øen her, levemæssigt, i forhold til andre steder i landet. Jeg vil svare på nogle af de mest stillede spørgsmål, men starter med at vise et lille resume af mit eget liv. Så kan I sætte jer ind i barndommen på Christiansø. Og her er det. Beyond the dark, we'll find a brighter day. Can reach the top, feel the sunrise on our face. Maybe I'm just stupid, or maybe I'm just blind, but someone told me mountains can be climbed. We can move the world, we can own the stars, draw our names across the sky. Gotta live before we die. Love like oceans deep, play that symphony, raise our hearts into the night. Gotta live before we die. The dark, we'll find a brighter day. Can reach the top, feel the sunrise on our face. Maybe I'm just stupid, or maybe I'm just blind, but someone. Nå, men vi må hellere komme videre. Håber det gav jer et lille indblik i barndommen på Christiansø. Men vi må hellere komme i gang med det første af de mest stillede spørgsmål. Folk spørger, har I nogensinde set en computer, og ved I hvad et tv er? Altså, har I elektricitet på øen? Svaret er enkelt og kommer her. Et lille kig igennem min lejlighed i øens østre længe i gaden Christiansø.
Der kan I bare se, det er indrettet med det strøm, man har brug for. Det er stort set, som det er alle andre steder i landet. Videre til næste spørgsmål, som er: får I nogensinde økulder? Og hvad gør I, hvis I vil være lidt alene? Økulder? Nej, det tror jeg ikke, der er nogen herovre, der får. Men hvad man gør, når man vil være lidt alene? Her er mit svar. Mit værelse. Mit værelse er det bedste sted at være, hvis man vil slappe lidt af og være for sig selv. Det er mit, og der kommer ingen og forstyrrer. Andre har deres eget værelse, hus eller sted, men skal jeg være ærlig, så størstedelen af øboerne ved jeg slet ikke, hvad gør. Om de har et sted eller går en tur. Men det regner jeg da stærkt med, at alle har. Så er det videre til næste spørgsmål, som er: er det kedeligt på øen uden nogen jævnaldrende? Her på øen er det ikke alderen, det kommer an på. Det er ligegyldigt, om man er ung eller gammel. 10, 12, 30 eller 60 år. Alle er en del af hverdagen. Det ene tidspunkt hyggesnakker man med de voksne, hvor man en time senere leger skjul og tager fat med de mindre beboere. Om det bliver kedeligt i længden? Nej, altså intet bliver kedeligt i længden herovre. Man ser ikke bare de andre beboere som nogen, men som ens, hvad skal man sige, ens anden lille familie. Man kender alles navne, deres familie, deres huse, deres hobbyer og så meget mere. Det er godt nok ikke rigtig nogen jævnaldrende herovre, men det er det også ligegyldigt, når man kan være langt mere tilfreds med det, man har, og dem, man bor omkring med. Næsten det hele af alle tiders på Christiansø. Andreas, det der, det kommer med. Det kommer med, det der. Jo, det gør. Bliver dagene ikke lange, og er dagene ikke ens? Det er der mange, der kommer med. Derfor tror folk ikke rigtigt, at man kan bo her om vinteren. Der kan jeg så fortælle: I tager fejl. Vinteren, synes jeg, er det hyggeligste her på øen. Og nej, dagene bliver overhovedet ikke ens. Men tiden går derimod alt for hurtigt. Hvorfor skulle dagene overhovedet blive ens? Der er så mange forskellige traditioner på øen hvert eneste år. Nu er det blevet søndag den første advent, og det er tid til at tænde øens fælles juletræ. Det er en af øens årlige faste traditioner, man bare ikke kan gå glip af. Der er ingen forretninger på øen, andet end købmanden med de daglige varer. Hvad gør man, hvis man skal handle tøj, elektronik eller andre ting og sager, man ikke kan få på øerne? Den største del af indkøbene foregår via nettet. Mange her på øen finder det på computeren, hvor det jo derefter kommer med post. Der er dog også mange, der vælger at tage til fastlandet et par dage. Det kalder vi det, men det er jo bare Bornholm. Er man typen, der elsker at gå i forretninger? Ja, så er det mere besværligt herovre. Men det kan sagtens lade sig gøre. Det kræver bare mere tid. Turn you around, learning how to navigate